Let's just move over here on the front. Oops. From El Vassal, not true. Det er mest, så smutter vi lige ned i og tjekker ud i lobbyen. Så tror jeg, at vi bedst køber sådan noget, så vi kan lægge vores bagager. Så skal vi på Moskvas Museum og tror jeg også til Old Town Aarhus er planen. Men jeg ved ikke lige, hvad vi gør. I hvert fald, vi skal i hvert fald på Moskvas Museum her efter. Vi skal lige ned og lægge vores ting, så vi kan ikke skal være rundt på det i 20 timer. Lige tjekket ud, og nu er vi på vej til en eller anden busstation, fordi nu skal jeg finde bussen, som går videre til Moskva Museum. Det var mig alle klip. Det er der, hvor jeg ryger. Ja, Andreas er med en næst. Ryger næsten hver gang, jeg laver klip. Det er også fordi, han er ikke så meget ude, så han tager muligheden nok. Han går med. På vej over til Moskvas Museum. Og ja, jeg gik lige en mand før. Og det regner lige nu, så det er sgu meget godt. Tror jeg ikke. Og vi kommer til at blive kørt ned af nogle biler. Ja, jeg tror bange for, at vi bliver kørt ned lige om lidt, fordi vi går sådan ude på en vej. Så hvis jeg ikke overlever det her, så ved I alle sammen, jeg elsker jer. Godt til dig. Jeg skal lige have kaffe. Sådan. 10.000 likes. Så arbejder jeg dernede. Og så bader jeg med storkene. Let's go. Husk det, 10.000 likes. Han har selv nået det. Så hvis vi gør det, så har vi en dag heroppe, og så skal jeg nok finde ud af, at han gør det. Så er vi ankommet til Moskvas Museum. Og så selvfølgelig skal man bestille den her billet online. Men det har vi så ikke fået gjort, og derfor kan vi ikke komme ind på det, fordi at der er udsolgt. Fucking små hunde. Det er fandme 30 det her, så er vi gået helt herover for ingenting lige nu. Men det kan være, at jeg lige kan få nogle billeder og noget video herude, inden vi tager tilbage igen så. Så smutter vi hjem fra her Moskva, og vi sidder i bussen nu, og ja, det regner meget lige nu udenfor, så det er lige at komme indendørs. Og jeg tror, vi går nu. Vi tager til byen igen, og så finder vi noget frokost eller morgenmad frokost. Og så finder vi ud af, hvad vi skal gøre. Ja, så finder vi ud af, hvad vi gør, for jeg ved ikke helt, om jeg gider tage til den gamle by overhovedet. Fordi han ikke åbenbart ikke kan tåle regn. Fordi jeg føler, det regner lidt for meget, og jeg har ikke tråd til det lige nu. Så tager jeg over. Vi ses. Ja, vi ses. Så ja, nu skal vi ind til den gamle by, som I kan se her. Åh, det regner så voldsomt meget, og vi har været oppe og få noget frokost på Dalle Valle. Det var sgu ret lækkert. Så jeg tænker bare, at vi kommer derind af.
bad. Husk på, jeg ved godt, jeg kalder det her en sommerblok, men husk lige på, at vi kalder det her en sommerblok i Danmark, så ja, det har regnvejr. Det havde været noget andet, hvis vi skulle have været til Thailand, Andreas, ikke? Så havde det været noget andet end det her. Siger ja, ikke, det er en dansk natur. Siger ikke, at det er noget lort det her, men ja. Altså, jeg foretrækker helt klart varmen og vejret i Thailand i forhold til det her. Han er for meget underlig der. Så er det bare dig og mig. Jeg ved ikke, hvor Andreas er. Ah, pis, der var han sgu. Jeg håbede ellers, at han lige var hoppet i vandet. Ja, så nu er vi på vej ned til stationen. Vi skal ned og finde vores tog. Nå. Og det regner lidt. Og vi har vores ting at kaste. Yes, jeg blokker bare, når vi kommer ned til toget. Kommet til Aalborg, og nu er vi på vej over til den lejlighed, vi har lejet for næsten ingen penge, så det er sgu meget af. Så vi ses bare, når vi laver enten roomtur, eller hvis vi ikke når det, så når vi får noget mad, fordi vi skal ned og finde bones i Aalborg. Ja, så nu er vi ankommet til Aalborg, og det er fordi, at vi lige er kommet på et hotel. Og det var så ikke meningen, men ja, shit happens. Grunden er, at vi blev røvrendt af det hotelejeren, som vi har boet, lejlighedsejeren, som vi har booket med booking.com. Så har jeg fundet et nyt hotelværelse her i Aalborg, som er lidt dyrere, men også bedre, vil jeg sige. Hvor vi så får morgenmad i morgen. Og jeg vil bare sige, at man skal passe på med at booke private lejligheder, så har jeg lært, fordi at i dag har været et godt bevis på, at man ikke rigtig altid kan stole på det. Måske er det nemmere at tage så hotelløsningen. Men lad os bare sige, at det var ret hårdt, fordi vi stod og ventede 3 timer foran en dør på at finde ud af, hvad vi skulle gøre. Men og til sidst fandt vi så ud af det selv via hjælp, på grund af, at der var nogen, der allerede havde booket den lejlighed, så ejeren havde dobbeltbooket den. Så
Det er bare min opfordring i dag og dagens sektion. Hellere book et hotel end en privat lejlighed på booking.com. Og jeg vil bare sige godnat, og så lukker jeg vi af for den her blog. Men vi ses, og have en god dag.